men de indser hurtigt, at de demokratiske idealer, der stod på spil i Europa, ikke gælder derhjemme. Her er korruption, bestikkelse og racisme en del af hverdagen, og veteranerne føler, der må gøres noget drastisk, da de oplever bagsiden af medaljen i morgenaften 23.40. Vi runder onsdagen af med den amerikanske gangsterserie De Uovervindelige. Det sker 20 minutter over et. Tilbage til denne aften på TV2, hvor Nancy om små 55 minutter for første gang i mange år oplever at blive inviteret ud. Og da Elliot får det at vide, bliver han voldsomt jaloux. Livet omkring de 23.30. Men inden da skal vi nu først møde en kvinde, der sikkert også er mange mænd, der kunne tænke sig at invitere ud. Tyske Claudia Schiffer. Hun var i Danmark for nylig og indleder her TV2's nye serie om 90'ernes superstjerner, topmodellerne.